Okay folkens, den 9. maj, der har vi sidste session her i halv 12. Vi har snakket om speedwallen, det var en fantastisk video. I så den alle sammen, I elskede den, derfor så vi lavet en til. Nu skal vi snakke om railet og stæren inde i den store hal. Vi skal snakke om nogle af de tricks, der er blevet lavet, og noget af det, vi godt kunne tænke os at se på den. Der er rigtig mange folk, der har skatet trappen og railet. Og vi kommer ikke til at nævne alle tricks, der er gået ned, for de vil ikke give nogen mening. Men vi vil nævne nogle af de mest mindeværdige. Frost, lokal legende. Han har laserflippet trappen, han har pressure flippet den. Han har nollie flippet den, han har nollie heel flippet den, han har hard flippet den. Så har vi Jimmy Christiansen. Han har switch frontside big spinnet den. Så har han no comply ollied den. Så har han pop shovet late shovet den. Og shovet late shovet. Så har vi Markus Nielsen, anden local halvtoller. Vi har desværre ikke noget footy på ham, men vi ved for en fact, at han har fake tray flippet trappen, og han har big spin flippet trappen. Så har vi Benji. Han har full cappet den. Han har fake flippet den. Han har lavet burial heel på den også. Så skal vi til tricks på railet. Der har vi rigtig mange ting, der er gået ned. Den, der har været allermest kyndig her i halv 12 til at skate railet, det er helt klart Benji. Han har frontside feeble grindet den. Han har backside lip slidet den. Han har frontside blunt slidet. Til Victors premiere på Coffin Backflip, der havde vi Christian Stavsholm, der kom forbi. Han lavede en kick frontside board slide, backside tail slidet den. Og vi har Ginger, der frontside nose grinded den. Vi har nogle tricks, som vi sindssygt gerne ville se gå ned på trappen. Der kunne være det fedeste, også på railet. Og der har vi simpelthen tilladt os at lave den her ønskeliste over tricks, der kunne være fantastiske at se. Markus Nielsen, jeg ved, at du har en fantastisk fake i hardflip. Jeg så dig lave den ned i Rusjebanen, Reballerparken under skateboardfestivalen. Please kom forbi og lav den ud over trappen. Nikolaj Minde ved, jeg har en fucking ond switch 360 flip. Hvis I ser klippet inden for Copenhagen Skatepark, hvor han laver den over railet til perfektion. Jeg synes virkelig, du skulle komme ned og prøve at lave den ud over trappen. Sylvester, jeg ved, du har den smukkeste nollie big heel. Kom ned, sæt den over trappen. Jeg vil så gerne se en dobbeltflip også ud over den trappe. Jokke Larsen, tag turen fra Aarhus. Kom over og gør den 9. maj. Jonas Ståder har den ondeste crook i nollie flip. Jeg ved godt, at vores rail er en lille bitte smule mindre end Bisbee Ride railet. Men jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Kom ned, giv den et skud. Det kunne være fantastisk. Mads Christensen, en hardflip backside lip slide ville være genial. En Talibanti grind, altså sådan en backside nose grind, hvor du lige twister den til en backside lip slide. Fucking sindssygt. Og William Thomas, jeg får glemt, fra Danmarks bedste skatevideo. Hvis du lige laver sådan en tail drop ned i railen, det ville være evigt taknemmelig for. Det ville være sådan en fin måde at sætte det afsted på. Så ja, den 9. maj. Det går fucking ned. Altså, det bliver en kæmpe fest. Det er den aller sidste session, vi kommer til at have i hallen. Afskedsfest. Kom og sig farvel. Det kommer til at gå ned. Det bliver voldfedt. Kom og sig afsked til parken. Og ja, øl, glade dage, gode tunes. Virkelig godt selskab. Vi glæder os sindssygt meget til at se jer.